Her har vi en Pontiac motor på 3,6 liter fra 1940. Den er 7-ventil og 6 cylinder. Den har en enkelt karburator, som ses her. Og jeg har fået indstillet strømfordeleren, og jeg har fået sat ledninger på og nye knikser, nye rotorer, nye kabler, tændrør, alt hvad der overhovedet kunne skiftes ud på det elektriske anlæg. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få den startet. Det er meget spændende. Første gang her, efter 39 år. Og det ser ikke ud til meget livligt. Jamen, det kunne være, at jeg skulle tage og stille lidt mere på. Jeg prøver lige at stille lidt på. Prøv at se. Stille lidt på sådan af det her. Regulatoren der, som viser benzin, hvor mange oktan den har. Men så prøver vi igen. Nu prøver vi sgu. Det kan være, det lykkes. Hold da det! Det var helt fantastisk. Jamen dog. Hold da fedt, mand. Nej, efter 39 år, så starter lortet sgu. Det var da fantastisk. Jeg skulle lige over på den side. Og se, hvordan karburatoren den har. Jeg har fået at vide, at den skulle stå på anden hak på den automatiske super. Det virker bare åbenbart. Hold da kæft, det pisse ud af mig vand. Hvor fanden kommer det fra? Nå, det er... Ja, det ved jeg godt, hvad det er. Det er vandpumpen, det er utæt. Og det betyder ikke så meget, fordi jeg har en helt ny vandpumpe her. Prøv at se, om jeg kan se det her med. Om det går vand ud. Jo. Det er jo nok det fælles ud. Men det går sgu da som en drøm. Ja, det er vanvittigt, men... Jamen. Ja. Så sparer jeg i hvert fald lige 50-60.000 der. Og på motoren her nu, og så hovedarbejder så det igen. Det er bare så skønt. Hop! Ej, ved du hvad? Nå ja, men benzintank, det er sådan en lille plastik. Det er ud fra nogle opvaskemidler. Vi skal se, om jeg kan tage gassen. Ja, du er vanvittig, mand. Den kører som en drøm. Hold da kæft. Jamen. Hvad skal jeg dog sige? Jeg er bare så lykkelig over det her. Fantastisk. Ja. Nej. Der er kommet lidt olie på udstødningsmanifolden, men det er lidt stort. Det er skidt altså. Ja, tillykke med det, Ole. Det var sgu flot. Slut på nu. Og det er den 16. i 2. 2014. Ja.